Hej alle sammen. Så er det spænding igen til Metallica. Vi har kørt i 3 kvarter fuld skid. Jeg er blevet instruktør på et hold for unge piger. De er totalt seje, mand. De er pisse lækre. Og det, der er fede ved, skal I høre, det er allerfedeste. De er topløse, mand. Og de kører bare. Det er helt sindssygt. Vi har set det. Der er 18 stykker af dem. De er en dag over 20. De er så lækre. Se, er de fede. Kæft, hvor de kører, mand. Det er virkelig noget, der giver. Det er noget, der giver. Øj, for helvede, mand. Sådan en gammel røvhul til mig. Det giver mig virkelig. Både på tanden. Jeg kører selv som sindssyg, mand. Jeg har aldrig kørt hurtigere før i hele mit liv. Den er helt, helt sindssyg. Nå, vi ses. Næste søster. Hej, for helvede.